Hej og velkommen til den 6. december. Jeg vil vise jer mit program for i dag. Den første øvelse, det er smalle push-ups. Vi holder tæt på kroppen, gerne på tæerne. Kører vi ned, op igen, med lige krop hele vejen. Man må gerne sætte knæene i, hvis det bliver for hårdt. Ja. Nummer 2 øvelse er almindelige sit-ups. Så sætter fødderne i, og knæene peger lige op. Man må gerne holde armene her. Så bliver det lidt hårdere. Ellers så kører man armene med op. Rammer fødderne. Man må også gerne have en vægt, et eller andet, liggende på brystet, mens man gør det. Den tredje øvelse, det er jumping jacks. Lidt mere eksplosivt, som man hopper op. Og så går vi i gang med dagens program for i dag. Vi startede med smalle push-ups. Yes. Så havde vi sit-ups. Man ligger her. Kører op og rammer fodsålerne. Og den sidste øvelse, de eksplosive jumping jacks.